Syg. Hvor tror jeg, han er? Jeg er bange for, at du så mukken måske. Så den har jeg svoret lige før. Gjorde du ikke. Han må have holdt os med, tænker jeg. Altså, der var ingen, der holdt længe af de tre der jo. En, så giver mening. Så, hvad til? Ja. Det er så vanvittigt, det der.